skilt. Balancen er ikke så god. Den ser behagelig ud, den der trav der. Den er super fed at sidde. Ja, rigtig fris-agtig. Kiefernsadel. Okay. Ja. Altså lige nu, der er nogle gange, kan du godt ligne, at han nærmest er lidt uren. Men det er jo nok mest bare på grund af banen. Ja. Det tror jeg altså, for den er virkelig træls. Ja. Nej, han er fin. Ja. Bare lige holde balancen. Ja, der er jo så mange andre ting også. Ja. Det er altså ikke nemt. Der står mennesker og kigger. Han er altså lidt sød. Jeg sidder under vandet lige her, så der er så glat. Altså, jeg kunne ikke kalkulere her i går. Nej. Det bliver så hurtigt glat sådan noget der, synes jeg. Og den sø der, den her, den ligger herinde. Så jeg ikke kunne bruge banen lige lidt. Jamen, vi kender det. Altså, vi har en ridebane. Den er halv. god om sommeren. Ja. Til gengæld så er der så meget ler og sådan noget komprimeret grus, at om vinteren, der ligger der bare sådan en glat sø ovenpå. Ja. Den er urolig. Her. Det er tungt. Nu er det altså heller ikke den bedste bane. Altså, så klart meget Den er- alligevel. Når man tænker på Shakira dengang også. Det blev sgu da meget godt. Synes jeg, hans bevægelser. Jeg kan godt lide det sådan... Meget flyvende. Ja.